Today we're beginning my vlog. This is my homie. He's eating an apple. Say hi to the camera, goddammit. Camera shot. Hi. Say hi. Hi. And here we have the fag. Yo, fag. Yo. And the fag's friend. Special friend. And here we have the girls chatting about shit. And we're gonna fuck those bitches up. And here we have the stump. Sig noget til kameraet. Hej kamera! Fuck af, mand. Du skal ikke røre min kamera. Den er dyr, det der, mand. Det er Sony Canon, det der. Det er faktisk Sony Canon. Måske ved. Hvad står der her? Hvad står der her? Ja. Sig til det. Hvad så, Abdul? Vi har sportsstjernen Abdul. Han er tilbage igen. Hvordan går det? Fint. Så, hvad kan? Prøv at banke på kameraet. Du er da ikke bange. Det kan du se på en. Ja. Så hvad skal I lave i dag? Jeg lægger den på Facebook. Jeg skal lave vlog hver dag. Pizza! What do you mean by pizza, fag? Jamen og her har vi klassens klogeste gutter. Markus. Og så har vi Niklas. Han gav mig fingeren. Hvad? Engelsk. Okay. Nej, men det er det bare prøvevlog. Jeg lægger den på Facebook. Jeg skal lægge den på Facebook. Hallo, jeg prøver at optage en film her til stille. Hvad fanden siger du, mand? Sådan der, altså film.